Den vigtigste udgivelse herhjemme i mange år. Jeg er fucking vred på mine forældres generation. Eller den 18-årige digter Yahya Hassan. Vi kommer fra Yahya Hassan. Yahya Hassan. Han har vagt stor debat med sin Mit navn er Yahya Hassan. Denne gang vil vi tage fat på vores nye stjerne på himlen, Yahya Hassan. Yahya Hassans digtsamling har solgt i mere end 100.000 eksemplarer og i 9 andre lande. Men hvordan kan det enorme salg lade sig gøre, når vi lever i et samfund, der ikke læser digte? Vi vil nu finde ud af, hvor populær Yahya Hassan egentlig er, ved at spørge tilfældige københavnere. Kender I til Yahya Hassan? Ja. Ja. Ja, godt. Jeg kender hans navn, ja, men ikke til ham. Ja. Ja. Ja, det gør jeg. Ja. Har du læst Yahya Hassans digtsamling? Jo, ja, det har jeg. Nej. Nej, noget af det ikke det. Nej. Ja. Noget af det, ikke det. Noget af det. Nej. Ved at spørge tilfældige danskere har vi fundet ud af, at næsten alle ved, hvem Yahya Hassan er, men at de færreste har læst hans bog. Vi kan altså sige, at Yahya Hassan er et kendt navn i de københavnske gader. Sælger Yahya Hassan her? Ja. Og er det en godt sælgende bog? Ja, det er en meget godt sælgende bog. Den er nummer 10 på denne her uges bestsellerliste. Det er rigtig, rigtig flot, når den trods alt er 1,5 år gammel snart. Inde bag disse mure findes forlaget, der udgav Yahya Hassans digtsamling. Vi er nu på vej ind for at snakke med Gyldendals litterære direktør Johannes Riis, for at få hans mening om, hvad Yahya Hassans store succes skyldes. Det er jo fordi, ja, det er der flere forklaringer på. For det første, fordi det er nogle gode digte, og for det andet, fordi det giver et indblik i en del af Danmark, som vi ikke kender så meget til. Det muslimske miljø er jo forholdsvis lukket i forhold til ikke-muslimer. Vi kan se, at de er der, vi kan se, at de samfund er der, men vi ved jo ikke rigtig noget om, hvad der rører sig inde i dem. Og her får vi et indblik ind, og jeg håber virkelig, at vi kommer til at få flere indblik i den verden, for jeg er jo ikke det eneste billede derfra. Der er mange andre erfaringer og mange andre måder at se på det miljø på. Og jeg håber, at det her kan blive begyndelsen til, at vi bliver klogere på de medborgere, der bor i ghettoerne, der bor i de muslimske miljøer. Vi har nu hørt, hvorfor Johannes Riis mener, at Yahya Hassan har solgt så mange digte. Men hvis vi nu kigger på danskernes læsevaner, i stedet for Yahya Hassans salgstal, hvilket svar får vi så? Vi befinder os nu på Københavns Universitet. Her håber vi på, at Christian Dahl, lektor på Københavns Kunst- og Kulturvidenskab, kan hjælpe os med at finde svar på det. Jeg tror, det har noget at gøre med, at mange opfatter digte som svære. Ikke? At vi har haft modernismen, hvor digte er holdt op med at rime. Det er svært at finde ud af, hvad mange af dem handler om. Digterjeget kan være svært at aflæse. Hvem er det egentlig, der taler, og hvad er det for digteren henvender sig til? Der er uden tvivl også digtere, der henvender sig til et meget specialiseret publikum. Så rigtig mange har sagt, at det er ikke noget for mig. Jeg forstår det ikke, jeg sætter ikke rigtig pris på det. Og så har man så nu den her digter, som får en stor medieeksponering, fordi han taler om noget, som Danmark er meget optaget af, integration, kriminalitet, og han taler fra et sted, hvor man ikke har hørt nogen tale, nemlig fra den unge kriminelle indvandrer. Den position har der været stor nysgerrighed om, og så har folk hørt hans digte, de har læst dem, og det er til at forstå. Vi har nu hørt Christian Dahls teori om Yahya Hassans store succes. Vi vil
vil nu finde ud af, om der er en sammenhæng mellem digtsamlingens popularitet og mødet mellem kristendommen og islam. Vi står nu foran Vor Frue Kirke, hvor vi om lidt skal ind og snakke med præsten Eva Marie Schwartz. Det er hans oplevelse. Og vi er vant til måske mere i Danmark, at man godt kan tale for sig selv. At hvis jeg siger noget, så er det altså på egne vegne. Hvis jeg siger noget, så behøver det altså ikke være på alle, der født i 1964's vegne. På nær, hvis jeg siger noget som præst, så er det faktisk lidt det samme. Så siger jeg også noget på hele standets vegne. Og han har ligesom udtalt sig om noget, som egentlig bare burde være på hans egen vegne. Det burde jo være ligesom alle andre forfattere, der har en oplevelse af noget. Men i virkeligheden så bliver det gjort til at være på hele hans generation af muslimer, altså unge muslimers vegne. Og det er jo et problem, fordi selvfølgelig er de meget mere nuancerede, og selvfølgelig er der mange flere forskellige holdninger. Sådan som jeg Hassan, han har været bundet meget af sit hjem og sin kultur. Det er vi ikke som kristne. Det er ikke rigtigt. Vi har jo oplevet den frihed som en del af vores samfund. Vi har nu fået et bud på, om der er sammenhæng mellem digtsamlingens popularitet og mødet mellem kristendommen og islam. Men politikerne har også fået øjnene op for den spirende lyriker. Det er dog ikke alle, der er lige begejstrede for digtsamlingen. Vi står nu foran Christiansborg, hvor vi ønsker at høre nogle af politikernes holdning til Jeg Hassans store succes. Det har desværre ikke været muligt for os at komme i kontakt med nogen af dem. Derfor har vi fundet nogle af deres udtalelser på nettet i stedet. Jeg forstår godt, at han er så vred, for han har haft en forfærdelig opvækst. Men for mig at se har det intet med poesi at gøre, selvom hele kultureliten står og klapper af ham, udtaler Pia Kjærsgaard. Hvorimod social- og integrationsministeren Annette Vilhelmsen fra SF kalder Yahya Hassan for en vigtig stemme i samfundsdebatten. Hun udtaler også således: Jeg håber, at han bliver ved med at finde modet til at fremsige sine digte og meninger. Som vi hører Annette Vilhelmsen udtale, siger Yahya Hassan de ting, vi ikke selv tør at sige. Dette skyldes især, at nogle af disse udtalelser i nogens øjne menes racistiske. Men er udtalelserne i orden, fordi Yahya Hassan selv har etnisk baggrund? Det er der forskellige meninger om. Socialrådgiver og debattør Mohammed Suleiman Ali har følt sig stødt, og har derfor meldt Yahya Hassan til politiet for racisme, baseret på racismeparagrafen 266b. Straffeloven, paragraf 266b. Den, der offentligt eller med fortsæt til udbredelse i en videre kreds, fremsætter, udtalelse eller en anden meddelelse, ved hvilken en gruppe af personer trues, forhånes eller nedværdiges på grund af sin race, hudfarve, nationale eller etniske oprindelse, tro eller seksuelle orientering, straffes med bøde eller fængsel indtil 2 år. Anmeldelsen fra Mohammed Suleiman Ali lød således: Yahya Hassan har fremsat en række kommentarer, der er meget ekstreme og forhånede og nedværdigende over for bestemte grupper af borgere i samfundet, siger Mohammed Suleiman, der mener, at det er udtryk for hykleri, når kultureliten og politikerne hylder Hassan for hans digte. Han bruger racistiske skældsord som dumme perker og siger, at alle borgere med muslimsk baggrund i Gellerup og Vollsmose arbejder sort, snyder og stjæler. Hvis Pia Kjærsgaard eller Lars Hedegaard sagde det samme, ville det hurtigt blive stemplet som racisme og meldt til politiet, siger debattøren. Denne anmeldelse er kommet til stor diskussion og debat. Derfor er samfundsdebattør og chefjurist i tænketanken CEPOS, Jakob Ngama, blevet spurgt til råds, om denne anmeldelse kunne blive en realitet. Med nogle ret generaliserende og nedværdigende, forhåndende udtalelser, og der er en række domme, hvor folk er blevet dømt for noget lignende. Det man kan sige, det er,
sådan mavefornemmelsen siger jo, at han ikke skal dømmes, fordi det er sådan en person, som langt den største dansker har stor sympati for. Men jeg tror sådan set, at anmelderen i den her sag har ret, at hvis det var Pia Kjærsgaard eller Lars Hedegaard, som havde sagt præcis det samme, som jeg har sådan nogle ret bastante ting om muslimer, om perker, om islam, så vil der ikke være særlig meget tvivl. Anmeldelser om racisme er dog ikke de eneste konsekvenser, der er fulgt Yahya Hassan efter udgivelsen af hans digtsamling. Dødstrusler, tilråb og overvågning 24/7 er kun nogle af de forhold, Yahya Hassan måtte indrette sig efter den modige udgivelse. Da denne moské her åbnede i 2014, dukkede Yahya Hassan på provokerende vis op til indvielsen. Flere muslimer, der selv var til indvielsen, drev ham dog væk, og hurtigt greb politiet ind. Trods alt dette er Yahya Hassans digtsamling stadig blevet solgt i langt større antal end nogen dansk digtsamling. Hvad er det, der gør, at vi synes, at Yahya Hassan er så interessant? Vi har fået en af teorierne på dette fra Christian Dahl. Det har nok flere forklaringer, men en af dem er uden tvivl, at han er den første store indvandrerforfatter i dansk litteratur. Vi har jo haft, eller indvandrerforfatter, der har været flere, hvis man går længere tilbage, men hvis man tager anden generations indvandrere, tredje generations indvandrere fra Mellemøsten, der er ikke særlig mange af dem, der er slået igennem litterært. I hvert fald ikke sådan, så vi tænker på det som litteratur, men hvis I nu tænker på hiphop-musik, det vil jo være deres, eller mange unges foretrukne lyriske genre, og det er jo også en form for lyrik, ikke? Men Yahya Hassan er den første, der udgiver en digtsamling, som sælger stort, og når han får den her meget store eksponering, har det uden tvivl at gøre med, at han ligesom er den første, der lykkes med det, og har sin helt egen stemme i dansk litteratur. Der har været indvandrerdigtere før, men ikke nogen I kender, og ikke nogen, der er... Altså der er forskellige indvandrerdigtere, men ikke særlig mange af sådan den her mellemøstlige baggrund. Og dem, der har været, har måske trukket meget på persiske eller arabiske sådan litterære traditioner, som ikke rigtig har kunnet værdsætte sig særlig mange. Hvor med Yahya Hassan, der har vi et nyt, altså næsten et nyt poetisk sprog, eller i hvert fald en ny stemme, en ny kraft, der artikulerer sig, og fordi han taler for den position, hvor rigtig mange kritikere har sagt, gid vi havde en stemme, der talte herfra. Altså han har virkelig været efterspurgt, ikke? Han har været manglet, før han kom, og det har uden tvivl rigtig meget at sige. Vi mener, at samfundet har brug for forfattere og digtere, der provokerer os, og for os til at forstå og åbne øjnene for de ting, vi ikke har indsigt i. På den måde er jeg som repræsentant for en lang tradition af digtere, der provokerer, men også perspektiverer samfundet.